I dagens afsnit er Lars og Susu på tværs. Du har fortalt mig, at din klitoris den er 30 cm og til forveksling ligner en babypenis. Du skal lytte på mig. De her de skal være min number one til diskussion. Hvis du udlægger den, wallah, wallah, jeg udlægger dig. Du skal stoppe, gør mig bange. Du... Hvordan? Når man siger, hej Hitler, hvad gør man så? Hej Hitler. Nej. Historie. Et historie, de er startet et sted med en religion, en ikke-religion, med et kultur og på en bestemt tidspunkt. I dag vi skal lære lidt om Danmarks historie og hvor den citater. Nej, stop. Prøv lige at høre her. Du er alt for dramatisk. Det er Nationalmuseet, det her. Det er ikke Louvre. Jeg er ikke Louvre. Number one, jeg er luder. Du skal ikke snakke sådan. Number two, jeg er professionel TV-station person. Så går vi med den intro. Altså. Du kan bare gå. Jeg har mit kamera. Cut. Susse. Yeah. Det er kraftedeme med en lille tissemand. Det er underligt, det er number one thing, du kigger med dit øjnene. Det er da en lille tissemand, den er der i øjenfaldene. Jeg har ikke kigget på, mit øjne falder på den. Det har jeg ikke. Men ja, den er meget lille. Kan du godt lide små tissemand egentlig? Jeg vil gerne ikke den her diskussion med dig. Nej, jeg kan ikke. Det er ikke nogen, der kan lide den. Jamen, jeg glæder mig her som et lille barn, og jeg har så mange barndomsvenner inden for Nationalmuseet, så det der med at komme ind, altså du kan se, at hårdt det rejser sig allerede nu, ud af ikke, om den fokuserer, men jeg er simpelthen så spændt og excited. I dag tur på Nationalmuseet, jeg tror, det bliver meget, meget interessant, og jeg finally kan vise på mit dugtig, hvordan jeg er number one TV-station. De ligner Louis Barton. Ja, det gør det, nemlig. Men her jeg er meget overrasket, de er virkelig grimme guld. Altså min guld, den smukt. Den... Det der er noget værre hestepis, det der. Nej. Det der er langt flottere. Nej, de er, som I kan se, det guld, de har betydet noget for menneskehed i mange, mange år. I gamle dage, de var et tegn på rigdom. I dag, de er et tegn på sugar dating. Sådan kan. Lars, du giver vores til grint. De er Grønland. Nej, det er en thailander. Nej, de er grønlander. Det er en thailander, venner. Jeg har været i Pattaya. Jeg ved det der, det er en thailander. Og de er i Thailand, de har sådan meget tøj på? Ja. Nej. Pang, ganaang, ganaang, tang mai. Mange vil mene, at jeg... Billigt. Hvorfor er jeg vild? Du fucking... Nej, du er ikke vild. Du er benlet. Benlet. Hvad? Benlet. Hørt på mig. Jeg er fucking ligeglad i produktion, vil de sagt. Du skal lytte på mig. De her, de skal være min number one TV-station. Hvis du udlægger den, wallah, wallah, jeg udlægger dig. Du skal stoppe, gør mig bange. Du skal stoppe, krænke på mig. Jeg sagde bare, det var en tegn. Hold dit kæft, raciste. Last han har det svært med, at mange gange jeg har vist på mig selv, at jeg er meget mere stærk end ham på at lave TV-station. Jeg er meget mere stærk personlig, og jeg er meget mere stærk på viden omkring Danmark. Jeg tror, det er svært for ham. Har du set den her? Det her, de putter på Camille, på hest. De i Danmark, de er meget racist af danske. Ved du hvad de sagde? De sagde, du skal give nogen kamiler til dit far, jeg køber dig. Nej, det er ikke sådan. I gamle dage, vi har nogen, de hedder medgift.
så de ikke giver dig bænke, hvad har de, det har nogen værdi? Et hest, en kamel. Så de giver til dig en kamel, et hest, du bliver gift. Det der, det er en arabisk BMW. Det er faktisk ikke så dumt, det der, Susu. Er du klar? Så laver vi en drum-off. Nå, der er noget galt med den her. Jeg har ikke set fra starten. Kan du se, den her, den her går op? Den her, den her går op. Jeg tror, det... Du har så meget. Åh, jeg er uheldigt. Se, det er så sjovt, at der er så mange elementer af statuer, der ligner dig. Det der, det ligner din stilling, når du skal have taget et billede til din lorte Instagram for at peppe din Instagram op. Nej. Du har fortalt mig, at din klitoris, den er 30 cm og til forveksling ligner en babypenis. Hvad fanden? Her, du kan se nogle elementerne, de er både de kvinder og de mænd. I gamle dage, det var også borbulært at lave ligesom bride. De transseksuelle, de har kvindebrysterne, mænd til sammen. Og stort numsen og en åben numsens holdt. Det er for at symbolisere, at du er borbulær i et samfund. Jamen faktisk, det er ikke nogen hemmeligt, at Dizuzu hun har meget stor kendskab på Danmark historie og verden historie faktisk. Men jeg prøver at ikke give last chokt ved at fortælle ham alt på mit viden på en gang. Så jeg laver til ham stille. De faktisk her i Danmark. Danmark historie, den faktisk stammer fra nogle andre lande. Den stammer ikke Danmark. Det er meget interessant, at selv her på Danmark, de har vælget sitiale nogle andre kulturer. De har vælget sitiale... Nej, prøv at høre dig selv. Vi har ikke stjålet nogen kultur. Det er vikingtiden, der har... Det her, det er Danmark National Museum. Ja. Hvad du har set? Er det Danmark? Nej, det er ikke. Nej, det er fra Afrika, de er arab, de er Malaysia, de er indiana, Pakistan. Nej, vi har ikke stjålet noget. Vi har vikingtiden, og i den tid, der voldtog vi alle mulige kvinder. Det er der, vores historie stammer fra. Se, Susu, det er en rigtig tissemand. Der begynder vi at snakke op i de rigtige kaliber, der. Jeg føler, at flere gange, at Lars han nævner på tissemand, og... Faktisk, det gør mig lidt ubehagelig, fordi det virker lidt som om, han har busserne på sig selv, han har gemmer. Men jeg ved ikke. Her vi har set et gammelt dage dildo. Fordi de gamle dage, det er også meget vigtigt, når mændene de går i krig, og de går og voldtager. Damerne de skal også tilfredsstille på sig selv. Så i gamle dage, de har lavet sådan tissement. I dag, vi laver produktion lidt større dildoer, fordi menneskerne de er også lidt stort. Så i gamle dage, det her de er meget kæmpestort. Hvad er det for en? Det er ligesom man tisser. Du ved, ligesom mænd, når de har sex, de tisser til sidst, når man ved. Så tisser de hvidt? Ja. Ja, det hedder sperm. Ja, ja. Hold da magle. Det er lidt bedre end en Canada Goose, det her. Prøv lige at se her, Susu. Det her, det er Jellingstenen. En meget essentiel del af Danmarks historie. Så står der alt muligt på arabisk her. Mm. Eller hvad helt? Det er så romertal, ikke? Ja. Ved du, hvad det hedder? Ja, Jellingstenen. Nej, Runestenen. Nej, det er Jellingstenen, Susu. Det er Runestenen. Det er Jellingstenen. Og det er så fantastisk en del af Danmarks historie. Men må ikke rotte på den? Nej. Men det bliver næsten nødt til. Jeg går i selvsving. Jeg er helt om at køre. Ved du, hvor lang tid jeg har drømt om at se Jellingstenen? Jeg elsker, at Lars han har lige indrømmer på sig selv, at en Danmark-historien er Runestenen, der står på arabisk for den. No comment. Det her, det er et gammelt dansk hjem, Susu. Det var sådan, man boede dengang. Og igen, så bliver min fordom bekræftet, at du kan se, det er faktisk rigtigt nok det der med, at vi på en eller anden måde minder om jer. Det er den måde, I lever på dengang, din familie og sådan noget. Ja, vi elsker familie. Ja, og I bor alle sammen 10 mennesker. Prøv lige at se her. Dengang i Danmark, der boede man også så mange mennesker. Ja. Jamen sådan bor du også, ikke?
Nej, jeg har en stor ballet. En hvad? En stor ballet på Klampenborg Strandvej. Du bor sgu på Østerbro? Nej. Du har ikke et palæ på Klampenborg? Jeg tror, det er en dårlig sted. Det går ilt! Hvor brænder? Det... Gå ud! Er der nogen derinde? Lost, gå hjælp. Gå hjælp dem! Lost! Hold fast, Mathus. Er det mor med det? Ring 911. Skal du ikke ringe 911? Gå. De tror, det er mig, de har lavet den. På et tidspunkt, vi kommer ind i et sted, og vi er i gang med at lave filmproduktion, og de starter et hus, de brænder. Og desværre, jeg tror, at Lars han har trykket nogle forskellige ting, de sker på elektricitet, og de starter med at brænde. Og jeg bliver rigtig bange for ham, at politiet skal komme og fange på Lars, fordi han har startet et stort brand. Jamen, da branden den ligesom begynder, der er det da klart, at jeg går i panik. Men samtidig så kommer mit mandeinstinkt også ind over, at jeg skal beskytte Susu. Til trods for, at det ikke ville gøre mig noget, hvis hun brændte op i helvede. Men det, vi får penge for at være her. Og hvis hun lige pludselig dør, så kommer fagforeningen ind over. Det kunne ikke være godt. Så jeg tænker, at jeg skal redde Susu. Det var lige det, jeg sagde, Susu. Guldhornene, de er her. De er ikke blevet stjålet. Ja, det blev fundet på en mark i 1600-tallet. Yes. Det er nok. Altså, prøv lige at se, hvordan hårene de rejser sig. Du mange hår. Det er sjovt. Dine hår de rejser sig også over overlæben. Altså, det er så fantastisk fascinerende en del af Danmarks historie. Det altså, men, hold op. Det guld, det blev slidt lidt. Ja, gulden er lidt blevet slidt, ja. Ja. Lars i dag, han har vist mig på en helt anden side, fordi han har meget, meget store passioner. Og jeg kan sige, at Lars han er ikke dumt. Ligesom der mange, jeg er ligeglad ved de andre, de sagt. Lars han er altså ikke meget dumt. Han har internerne, men det skal være ting, de har lavet interesseret på ham. Og vi kan se det i dag, det er nogle ting, han er meget klogt på og interesseret. Jeg helt bliver forvirret, når jeg kommer her, fordi jeg tror, jeg er hjemme på mig selv. Bor du sammen med mig? Ja. Ja, mit tidligere ægteskab, når jeg har giftet en meget gammel dansk mand, han mange bingene, og desværre, han døde rigtig hurtigt, så jeg får hans ballet. Det er faktisk det er en guldkant på de tisæt, og det er meget vigtigt, når du drikker ti, du skal lave sådan. Så det betyder, at du har i klasse danske. Det er Adam Ønslager. Hvem? Adam Ønslager. Ja, jeg kender ham. Hvem er det? Han er faktisk boet tæt på mig. Adam Ønslager, han døde i 1800-tallet. Nej, jeg tror, du har forvekslet med en anden. Jamen i dag, der vil jeg nok sige, at jeg tager en lidt slæs metode i brug. Og det er ikke så tit, at jeg rækker ned i bagerste lomme og ligesom tager posen op med fløjterier. Men jeg går lige ned i baglommen og napper den op, og så begynder jeg at fløjte med Susu. Så hun ligesom holder kæft. Hun har blabret løs hele dagen. Nu er det min tur til at shine. Så vælger jeg lige at komplementere hende. Det her, det er min favorite tid på Danmark. Det er, vi har Napoleon, og de alle sammen her, de er Napoleon-vennerne. De har været med til at forme mig. Susu, jeg bliver, når du snakker, så går det lige i hjertet. Men prøv lige at høre, søde skat. Ja. Du skal passe på din smukke stemme. Ja, ja. Mit blomsterstemme. Så det går ikke, at du lukker alt det klogskab ud til folk? Selvom alt du siger, det er rigtigt, ikke? Ja, selvfølgelig, ja. Så bliver du nødt til at passe på, ikke? Jeg har hørt din sangstemme, den er lige til at... Okay, okay, jeg tror, jeg skal tage professionel beslutning. Jeg skal lige passe på mit blommeste stemme. Lige præcis, ikke? Okay. Hold din kæft. På et tidspunkt jeg bliver jeg rigtig, rigtig glad, fordi at Lars han giver til mig anerkender og har sagt, jeg har smukt blomsterstemmer, jeg er dygtig på mig selv. Så han sagt, du er nødt til at lave at slappe af lidt på dit stemme, og jeg giver til ham ret, fordi jeg føler, at det her mand,
det bliver min egne svar. Jeg skal lufte den her program, og jeg er glad for, at han laver step op og viser på mig. Sjovt. Det er de flotte kjolerne. Altså, kan du ikke tælle bare lidt sammen, for helvede? Det er sjovt. Vi har et program, vi skal lave. Uanset om vi er på Nationalmuseet, eller om vi er på Barken, så skal du gentagne gange nævne tøj. Det er ikke min skyld, at de har lavet butik her. Det er jo ikke en butik, kvinde menneske. Det er 75%, de trækker på kassen. Du er seriøst en af de mest impulsive mennesker, jeg nogensinde... Jeg er ikke impulsiv menneske. Cut. Cut. Prøv at se her, Susu. Det her, det er Danmarks første socialdemokratiske statsminister nogensinde. Nogensinde. Jeg kender godt. De med den her flag, de er ligesom, når de er valgplakater, de er enhedslisten. Og han er number one. Du må sgu ikke nævne enhedslisten. Prøv at enhedslisten, ikke? De er et klokkeklart eksempel på, at man ikke skal ryge hash. Stavning her var socialdemokrat, og det er heller ikke, fordi jeg er det. De er lige til at lukke op og skide i. Må du være, hvis du går op til lægen og spørger, undskyld her, kan man godt få børn af og have dyrket analsex? Så vil han svare dig, ja, hvordan tror du ellers socialdemokrater er kommet til verden? Men det er en joke, man kan ikke. Hvad? Man kan ikke lave analsex af børn. Det er det, der er joke. Men hele det her rum, det ulmer af politik, og jeg elsker politik, du. Jeg har jo selv lavet mit eget parti, De Danske Frontløbere. Det fik ikke så mange stemmer, på grund af, at der var korruption i Haderslevs byråd. Men jeg elsker politik. Herover, hvem har vi der? Hvem har vi der? Et smukt mand. Der har vi Hitler. Det er Hitler, det der. Jamen, Lars, han har snakket meget om en mand, der hedder Hitler. Og jeg glæder på mig, at jeg skal se Hitler i går. Vi skal lave på os selv klar til filmen i dag, og han har læst en flot bog til mig. Det hedder Mein Kampf. Så jeg er meget interesseret, og jeg vil gerne se den her stort, stærkt mand, hvordan han ser ud. Jeg er meget glad for vikinger, og meget glad for historie. Og så er jeg rigtig, rigtig glad for bare generelt fortiden. Se, Susu! Det er Hitler, det der! Kom nu herover! Det er ham, der er Hitler. Det er ham, jeg har snakket med dig om. Det er Hitler. Men det er dukke, det er et barn. Ja, ja. Det er en voksdukke af Hitler. Hvad synes du om ham? Jeg synes, det er en dårlig billede. Ja, det er, han er ikke så køn der. Men der er rigtig mange mennesker, der synes, at... Men du sagde, han er stærkt, men han har lavet stort krig, og ja. Sådan folk, de respekterer på ham. Jeg kan ikke sige, det er et lille dukke. Ej, du må ikke sige, at Hitler han var lille. Det var han ikke. Han var en mand, der havde... Ja, det er også lidt farligt at sige. Men hvorfor det? Ej, men du ved godt, jeg ikke pakker tingene ind normalt, men man kan komme i fængsel for at sige sådan noget. Jeg tror ikke, du kommer i fængsel i Danmark. Vi har ytring på frihed. Jamen, det er rigtigt. Hej Hitler. Hej Hitler. Hej Hitler. Jeg har sagt hej Hitler. Fortæl dig, hvad... Last... Jeg vil ikke sige, at jeg er begejstret for at snakke med Hitler. Men det er da klart, at jeg har måske en lidt anden holdning i forhold til Hitler. Der er mange, der hater på Hitler, selvom at de ikke har læst Mein Kampf. Og der vil jeg bare råde alle derude til at sætte jer ned og læse den. Og så kan det måske være, at I ikke hater på ham mere. Det er Heil Hitler, ikke Hej Hitler. Jeg har sagt Hej Hitler. Nej, Hej. Hej. Hitler! Kan du ikke lige vise, hvad jeg lærte dig derhjemme? Hvordan? Når man siger Heil Hitler, hvad gør man så? Heil Hitler! Nej. Det er ikke sådan, man gør det. Hvordan? Der er en person altid utilfreds, og det er i hvert fald ikke mig. Prøv at se her, Susu. Det var 60'ernes svar på One Direction. Jeg kender godt, det er i 79, de har lavet The Beatles. Og de er nogle smukke mænderne, de har sunget på sig selv. Ja, de er præcis over. Er det grimt hårdt, de her? Nej, jeg synes ikke, det er grimt. Det ligner Justin Bieber på amfetamin. Men du kender så den her? Ja, det er en musikafspiller. Det var dengang min far var ung. Ja. Og den er ikke så gammel. Hvad vil du høre?
De er i 80'erne, jeg har den høre? Her. Hvad vil du høre? Hvad du kan spille? Jeg er fuld i farven over, når Susu smider tårer. Du har lavet sang for mig. Ja, jeg laver sang til dig. Jeg kan det hele, Susu. Jeg kan også. Du vil gerne? Jeg bliver inspiration af min outfit i dag. Bas båden knald, og båd gummibål. Det er et gummibål, du gerne er mig. Bas båden knald, røde gummibål. For det er en gummibål, kun for ham og mig. Er du ikke sød, er du ikke sød og tager lidt sammen? Er du ikke sød og tæller lidt sammen? Velkommen på bænkespil. Din mål i spil er at tjene så mange bænke som muligt. Okay, jeg vil gerne. Alle mennesker begynder at leve på forskellige vilkår. Lille mand. Drej. Er det sådan her, de mennesker, de normalt de arbejder for deres bænkene? De bedre. Det her, jeg vil ikke give folk råd, de skal arbejde hårdt. Jeg vil hellere, du skal gå og finde et rytme. Snudde ham og tage på hans bænkene. Fordi hvis du arbejder hårdt, du udlægger dit make-up. Stop. Last. Hvad er der sket, Sus? Jeg har arbejdet hårdt for bænke. Har du suttet en anden mands? Jeg vil ønske. Jeg har ikke. Hvorfor er det så forpustet? Normalt er jeg går gifte for bænke. Jeg skulle arbejde hårdt. Tror du, der kommer penge af, at du løber rundt som et eller andet fedt svin i et hoslejul? Den sagde til mig. Giv mig. Hjælp mig. Så hvad er det, du laver? Jeg kan ikke have dem, du er begyndt at prostituere dig selv igen. Nej, jeg har stoppet. Prøv lige at se her, Susu. Det er alle de danske pengesedler. Du er vant til den irakiske dollar, men det her, det er Danmarks penge. Den jeg ikke kender, de her, jeg kender. Du kender kun 1000 kroner. Jamen, ved du hvad? Hold nu kæft, altså. Det er mit sugar daddy, han giver til mig. Men du er så pengeorienteret hele tiden. Vi kommer herind, vi har set historiske elementer fra Danmarks historien, fra middelalderen, fra renaissancen, fra romantikken. Det eneste, du får lidt stådreng over, det er, når du kommer ind i et pengemuseum. Okay. Jeg kan vinde 1 millioner. Hvad man kalder den slags virksomhed, hvor man blandt andet kan låne bænke, opbevare eller veksle din bank? Ja, godt du ikke sagde kiosk. Det er kun jeres typer. Vil du lad mig prøve det her. Jeg har kraft hjemme at vise dig. Du mangler forfrån, at du må tjene. Sidste spørgsmål. Vent. Det må være sådan der. Har I troet det? Det er 1 kilo værd. Nu kommer du ud herfra! Kom! Er der sammen? Det er min idé at tage herind, så jeg skal have pengene faktisk. Nej, jo, jeg skal! Du har udlægget mit bænkene. Undskyld. Jeg drømmer, jeg kaster på dig her. Nej, Susu. Din kæft, det her, det er de bænkene. Du ved, hvad jeg har gjort på de bænkene? Du ved, hvad fuck jeg har gjort på de fucking bænkene? Klipper på den her.